I dag der skal vi, prøve at holde en prøvecasting, hvor vi får en pige ind, som siger, I kan se, hvordan det fungerer, når vi caster. Og så giver I også, ligesom jer, der skal ind og prøve at castes, I kan se, hvordan det fungerer, så I ligesom har gjort jer klar til det. Men det er det, vi skal i dag. Vi er i en bus. Kasper står nede bag os og har fået øje på Louise, og han nærmer sig. Hvad hører du? Hun ligner jo stadig ikke Louise. Det er lidt det. Louise, hun har jo det der lammelse herovre lidt. Vi gør den der... Den der. Ja. Kasper, hvad lavede du, da du... Da du kom ind i den her bus? Altså inden? Ja. Hvis jeg husker helt rigtigt, så... Så tror jeg egentlig bare, at jeg brugte dagen på at følge efter hende. Okay. Og hvad havde Louise så lavet den dag? Jamen hun havde været nede og shoppe og sådan noget, og købt sådan nogle små, hvad hedder det, Hello Kitty-strømper eller sådan noget. Hvad hører du? Ja, jeg har bare stået her bagved hele tiden og sådan lyttet. Ja, til din nyere. Nå, okay. Ja. Okay. Det er kun, når hun kigger til venstre, ja. Kasper. Men så hver gang jeg kigger til venstre, så skæler jeg. Ja. Værsgo. Hvad hører du? Hej Kasper. Hej. Jeg har stået sådan her bagved dig sådan helt vildt længe. Okay. Bare sådan og har lyttet. Okay. Godt at se dig. Ja, lige måde. Men hvad er det, du hører? Lidt med. Det var ikke så for du. Mm. Det lort. Det var godt. Det var rigtig flot. Det er meget bedre nu, når hun lavede det brede der. Ja, ja. Og det er godt, du kan se det. Ja, ja, det var meget bedre og meget bedre nu. Vi skal bare, jeg vil bare gerne have, at det virker. Autistisk. Ja. Autentisk. Autentisk, ja. Autistisk, det er det der Forrest Gump noget der. Alright. men det var det. Tak for dig. Ja. Jeg sagde lige bare, at Kasper ikke det der. Ja, det var dejligt. Super. Nå, det gik sgu da godt. Skide godt. Ja, det gik super. Ja. Det er så fedt. Kommer der flere? I dag? Ja. Tror du, din mor kommer lige lidt?